blev til 0-16-58,4 til Rigmor Grønland og Fræk, og det rækker derved til de forløbige tredje plads. Og vi har fået start nummer 10, Kajsa Ejno Andersen på banen, og vi fik start nummer 11, Louise Turinski, og holdt sig klar derefter start nummer 12. Hvad tid havde du lige for at vide det her? Vi må altså være bedre til at Da jeg kiggede, så stod der 45. En forløbig top 5 siger Emilie Hallerbæk, Anne-Sophie Pedersen, Rigmor Grønland, Amalie Blåvær, og Line Top. Det blev til 4 fejl, 57,21 til Kajsa Ejno Andersen, og vi har fået start nummer 11, Louise. Så giv en stor hånd, her kommer som sagt de Sydjyske Mestre 2010, plus dem, som er placeret på de efterfølgende pladser. Jeg har ikke styr på det der. Så godt. Så vidt, så godt. Så skal der selvfølgelig legnes op til fotograferingen. Hvad? Imens Mie, hun bøvler med at få dem alle sammen på rette plads, så giv dem dog endnu en hånd her nu, hvor det begynder at blive en lille smule frisk i formen. De har virkelig leveret varen til alle rytterne. Vi starter med præmieoverrækkelsen for kategori 3 ponyer, som vi fik overstået først på dagen. Og der var der 4 placeringer, og vi starter fra placeringen som nummer 4. Vi går ned fra og op efter. Der har vi på 4. pladsen i kategori 3 ponyer ved Sydjysk Mesterskaber. Det er Eline Birkelund Mogensen. En stor hånd til Eline. Jeg skal lige skynde mig at sige, at der også har været en klubkonkurrence i gang, og den er vundet af Rebelsi Rideklub. De har vundet et nyt spring, som er sponsoreret fra MSH Spring. Altså et stort tillykke til Rebelsi Rideklub for at vinde klubkonkurrencen. På 3. pladsen i kategori 3 ponyer, der har vi Emilie Katrine Hølt Petersen. En stor hånd til Emilie.
På andenpladsen, der har vi Victoria Corfitz Christensen. Skal jeg med? Forfra med 4'eren! Placering nummer 4. En gang til, kunne jeg forstå på det. Altså på fjerdepladsen blev det Eline Birkelund Mogensen. Præmieoverrækkelsen den består af distriktsrepræsentant Tina Thomsen og formand Carsten Jørgensen. Jeres præmiegiver her til førstepladserne og andenpladserne og tredjepladserne. Ja, det førstepladsen det er fra Køgelund Rideudstyr. Det er Blue Horse, og det er Sydvestjysk andel. Til andenpladserne det er fra Spar Nord, og tredjepladserne det er fra Sportmaster. Er vi klar til tredjepladsen? Der har vi Emilie Katrine Høll Petersen. Jeg tror, jeg skal ind der. Jeg tror ikke, det er så bedre at komme tættere på. Hun har Kajsa kan komme i bad i hans firma. Og andenpladsen her i kategori 3 heste, den blev vundet af Victoria Corfitz Christensen. Han er taget hjem. Er han? Ja. De er kørt for lidt siden af Marie. Skal vi lige have... Og så nåede vi frem til toppen af kransekagen her for kategori 3 ponyer. Sydjysk Mester 2010. Mine damer og herrer, Kajsa Ejno. Mad, siger den. Hvad er det nu, Marie skal have? Endnu en hånd. Skylder lige at sige, at placering nummer 4, som var Eline Birkelund Mogensen, ja, hendes hest Rocky, den er altså til salg. Det lovede jeg at få gjort, og det er hermed gjort. Så skal jeg en indikation, om vi er klar til at lave præmieoverrækkelse for kategori 2 ponyer. Det er vi, det er fint. Der starter vi også for. Jeg vil gerne bede om en æresrunde, og der vil meget gerne foregå højre volde. Og der skal selvfølgelig klappes.
sikkerhedsoplysning, det er til rytter og... Det kan ikke passe, det kan det. Så, er du fandme. Kast dig, Mads. Det var godt, det der. Vi kan bare ikke. Ej, stop.